No, take his knob and call it, has it? Firmaer går konkurs, selskaber likviderer, samfundet går i opløsning. Ej, lad nu være for fanden. Det går sgu nok alt sammen, ikke? Nå, altså. De har tilstået, at de er født den 20. i 6. 1923. De har yderligere tilstået, at de efter at tage studentereksamen fra Metropolitanskolen i 1942 blev ansat i familiefirmaet. Og endelig, så har de tilstået, at de den 12. i 5. 1949 indgik ægteskab i Søllerød Kirke. Sig mig, hvem er deres overordnede? Hvad? Kammester, hvad er der galt? Kan vi give en hånd med? Ja, tusind tak. Ja, den plejer jeg også aldrig. Jeg bor lige derhen. Ja, den er mægtig. Du skal se, det er nok bare kniksen her. Ja. Jeg skal være. Ja. Nu, jeg prøver lige at starte den. Ja, tusind tak. Ja. Det må jeg rende og sige. Tusind tak. Hvad siger de så, mine damer her? Grinemaskinen! Latter på dåse, det er den, de bruger i fjernsynet. Den største opfindelse siden julebøren. Den kan betjenes af et hvert barn og bør findes i et hvert hjem. Den er simpelthen uundværlig, hver gang der ikke er noget at grine af mere. Når svigermor er på besøg, når selvangivelsen kommer, når man vågner dagen efter med hovedet på, så tryk på den lille maskine, og straks er den klar til at grine og grine og grine. Det er også meget god, ikke? Og sådan fantastisk billigt. 3 kroner stykke, 3 for en 10'er. Det er simpelthen fundet på gaden for de penge. Øjeblik. Øjeblik. Mindre pause er tilbage om 5 minutter. Nej, for da kæft. Der er sgu gas på Egon. Hvad gør vi? Ja, hvad gør vi? Hvad er det? Jeg har det. Ja. Men hvad gør vi? Kan du se det der? Ja. Hvad sker her? Ja. Telefonica para mio. Alt in ordnung. Klingelingeling. Dos pesetas, por favor, has que pa. Si. Ciao. Hello. Are you the man with the shallow case? I have something else must interest you. You should come down in the forehall. No. I'll not come up. You come down. What? Yes, I'm alone. Yes, yes. Well, know me? Oh, that's easy. I have an umbrella and look like a priest. Det drejer sig om verdensfreden, og så kommer han med Yvonne og alle sit private pjat. Ja, ja, Egon. Tag den roligt. Det er jo meget godt med verdensfreden. Kjell, han må også tænke på husfreden, ikke? Nu skal du bare se, Kjell. Nu skal jeg nok ringe til Yvonne og spørge. Ved du? Tør du? Ja, ja, selvfølgelig. Det manglede bare. Det skal ikke bare være pilt og hjemme i hyggen. Gang imellem, så må jeg også tage lidt af stævet, ikke? Er du virkelig? Tak, Ben. Alt i orden. Øjeblik. Benny. Du kan hilse Kjell og sige, at hvis ikke han kommer hjem, lige med det samme. Hvis han tværtimod rejser sin vej, og hvis han oven i købet rejser til Paris, så skal han ikke bryde sig om at komme hjem nogensinde mere. Og hvis han kommer alligevel, så skal han i hvert fald ikke regne med at se noget til mig.
Ja, ja, alt i orden. Ski, det er godt. Jeg skulle hilse og ønske god rejse. Du skal bare slappe af og hygge dig. Er det virkelig? Ja, ja, hun var skide flink. Selvfølgelig skal du passe på det med det frække, og du skal skynde dig hjem. Jeg skal også hilse Egon og ønske god tur. Det er fantastisk. Lad os så komme afsted. Tak, Benny. Tak. Ja, så er der afgang til Paris og champagne og skønne kællinger. Skyd ikke! Hvad fanden? Hvad bliver du derinde, din frø? Skal jeg bare snabbel, din svum på mig? Skide flot, hva'? Det er dronningens. Deres königin, der er oppe. Sie sehen die vier ermalten Schlösser, die gilt als der schönste Rokoko-Platz Europas. Hold da kæft! Har set? Ej, hold da magl, har du ikke set? Det er sgu dronningens badeværelse, du. Tak skal du have. Danke schön, du badetimmer. Åh, badetimmer von das Königin. Splitter nach, du nein. Das musst du fandme se. Es ist leider nichts beflaggt heute. Sie sehen genau, oben die Fahnenstange ist leer. Die Königin Margrethe ist auf ihrer Sommer. Warte, komm mal nun. Ja. Så skal vi bare dreje. Må jeg godt lige tage min jakke? Ej, det er for galt. Hvor dum har man lov til at være? Nu er det helt ødelagt. Bare rolig, Egon. Den ordner jeg. To sekunder. Bare rolig. Tillad lige. Hvad sagde de? Skide godt, mand. Det var længere fænikker, der var optaget. Kom så, fuld. Altså, hør nu her for fanden. Vi må da kunne finde en ordning. Nu må du ikke tage det så tungt. Herregud, du kender jo Kjell, ikke? Du ved, hvordan det er med nerverne. Det betyder sgu meget for ham. Jeg er ligeglad. Jeg forlanger en undskyldning. En betingelsesløs undskyldning. Ja, det er klart. Kjell, nu må du ikke tage det så tungt. Du ved, hvordan det er med Egon. Jeg vil ikke finde mig i det. Han mener sgu ikke så meget med det. Han er bare ved at blive gammel. Briller, overgangsalder, alt det der. Herregud. Jeg vil ikke komme ind til Vonne, uden at have noget med. Nej, selvfølgelig. Og jeg vil have en undskyldning. Det er det mindste. Det er klart. Du, Egon, han er sgu skide ked af det. Herregud, du ved, Kjell, han er jo kun en lille borger. Han har jo ikke dit format. Vil han give mig en undskyldning? Han er skide ræd for at komme hjem til Vonne. Så sagde jeg også, Egon har en plan. Selvfølgelig. Men kun hvis jeg får en undskyldning. Det var også det, jeg sagde. Egon er skide ked af det. Han er helt ude af den. Hans plan er god nok. Er du sikker på det? Du kender jo Egon ikke. Han er noget af en nar, men han er god nok på bunden. Vil han også sige undskyld? Ja, du kom nu bare. Ja. Der kan du bare se, der kommer han. Gamle Kjell. For fanden, han er jo lidt af et skvat. Men god nok på bunden, ikke? Gå nu ind og giv ham hånden. Vis det dig, der er den store. Dig, der er genial. Så følger vi bare Egons plan. Hej, makker. Du kan ikke lige se mig vejen til her med Tasseslottet.
Du kan vel ikke lige sige mig vejen til Eremitageslottet? Eremitageslottet? Si. Det er lige ud, den vej. Bare? Ja, bare lige ud. Hold kæft, mand, Eremitageslottet, det er sgu da ikke den vej. Jo, bare helt fedt, mand. Nej, for fanden, altså, hør dig her, altså, har du ikke et kort? Stik mig lige dit kort. Hør nu her, de der. Vi har ikke tid til det her. Vi skal nå et fly. Øjeblik. Altså, det kan jo ikke nytte noget, at makkerne ikke ved, hvor Eremitageslottet ligger. Øjeblik. Nu skal du bare se, makker. Altså, kan du se? Alt det gule der, ikke? Det er lufthavnen. Vil de så holde op? Vi har ikke tid til det her. Vi skal videre. Kom nu. Og alt det der, det er København. Er du med? Helt fedt, mand. Kan du så se alt det grønne der, ikke? Der ligger Eremitageslottet. Kan du se det? Det er den anden vej. Skal vi så vel? Ej, for fanden, altså, lufthavnen, det er den vej. Ja, bare lige ud den vej. Ja. Det var det, jeg sagde. Bare lige ud. Helt fedt. Ja, det mægte du. Skide godt. Ja, nu kan det være nok. Vil de så forsvinde? Kom gående. Bare rolig. Kommer nu. Ja, rigtig god tur. Det er vores vogn, der er bagerst. Ja, det kan jeg ikke forstå. Hvordan kan det gå til? Har du nu galt det kendt? Jeg vidste, nu går det galt igen. Tis til det. Der kører vi. Jeg har det. Hvad har du? Hør selv, de er jo skidefulde alle sammen. Vi tager bare med os, det kan de sgu ikke mærke til. Ja, det er rigtigt. Det er godt, Benny. Kan han ikke ringe her? Det ved jeg ikke. Lige at stå i en boks, så ikke flere 25. Gud, nej, hvem kan det være? Hej. Hej. Det var underligt. Han lyder ellers spændende. Hvis du har lyst til det spænding, så skal du bare sige til. Åh, du er lige så spændende som fjernsynet om søndagen. Jeg siger til ham. 2:43. Skål. Hello, are you the man with the shallow case?